Det kan jo noget, det her. I kan stå og bonde over en fucking medisterpølse, altså. Nu må det stoppe. Grunden til, at den hedder ghost chili, det er fordi dem, der spiser den, så siger man, at sjælen sådan lige forlader den sådan en kort vej. Okay, perfekt. Men har den ikke smagen, som breder sig den virkelig? Den har det hele. Den har det hele. Okay, to pissehyggelige optagelser, fra Brohaven forbi, og så Heino. Nu er vi, nu tænker jeg, at vi skal i gang med de hummer der. Ja. Og så, vi snakkede jo lidt om det her hjemmefra, om at folk bliver sure over, man står og koger hummer og alt muligt andet. Men så blev vi jo ret enige om, at, prøv lige at høre, altså... Vi slår dem jo ihjel først. De fleste køer også blevet dræbt, inden man spiser dem, ikke? Altså, så... Ja, det er jo det der med at slå dem ihjel, altså ikke koge en hummer, og ved at smide, altså, du må ikke dræbe en hummer ved at smide den i kogende vand. Så vi giver den lige, viser dem lidt, hvordan man lige slår den ihjel, så den, lider mindst muligt, ja. Så det går lynhurtigt, og så koger vi den efterfølgende. Jeg synes faktisk, det er ret nøjeren dyr, sådan en hummer der. Ja, det er det også. Jeg kan ikke lige røre sådan nogen. Okay. Jamen, jeg havde på et tidspunkt en kongekrabbe, og vi skulle først lave den dagen efter. Så den der levende kongekrabbe, den var ude i et helt døgn. Og det var i sådan en lille bitte flamingokasse. Og der var låg, og du kunne bare høre, den bare kan lå og kæmpe derinde. Så tager vi den afkæmpe, altså, den skal lige have noget luft. Så tog vi den af, kommer jeg tilbage, så er den bare ikke i den boks. Det var simpelthen så nøjeren, så lå den og kravlede rundt på gulvet der. Og det var altså sådan en kongekrab, der var altså gigantisk. Ja, okay. Det, så jeg har det bare ikke så godt med sådan nogle... Nej. Vi skal jo lige sige til dem, der går... Altså, det er jo hummer, friske hummer, som vi har fået leveret levende for... Ja, da fiskemanden ringede i morges klokken kvart i kvalm, ikke? De er hurtigt herhenne, og de bliver hurtigt slået ihjel. Så det er sådan rimelig så human, som det kan være inden for grænserne af, at vi spiser dyr. Den er fin, ikke? Men det, der er vigtigt, hvis du kommer tæt på her, Anders, så kan du se, at lige bag ved hovedet på den her, der sidder et kryds heromme. Og så går du ned oppefra, så man sætter kniven der. Og sådan ned. Og det, man ser, at den bevæger sig nu, det er simpelthen bare kramper fra musklerne i dyret, ikke? Så der er ikke så meget i det. Lidt en svagpisser, ikke? Du er lidt en svagpisser. Ja. Men han er jo faktisk ikke lige så meget svagpisser, som hvis man lige gør sådan her, ikke? Ej, hvor er det sjovt, hva'? Så. Skide godt. Og hvad har du tænkt, at vi skal lave med den? Altså, jeg tænker bare en rigtig fodret lobster dog. Lobster dog? Jeg ved ikke, om det skal være banese mayo, eller hvad det skal. Vi også har aioli. En god aioli. God aioli, syltet røg, løg. Måske lidt rå løg også, ikke? Jo, og hvad har vi ellers? Ja, vi finder på noget ret fort. Men skal vi prøve at stege den i det der noget, som vi snakkede om? Ja, det kunne vi godt. Strømmen er gået, bare lige så I ved det. Alt sammen. Det er ikke så godt. Nej, det tænker jeg heller ikke. Det prøver vi lige finde. Men jeg tror ikke, den kan tåle at være på 10, den her. Strømmen er gået. Det er jo lidt ligesom lidt mindre. Det er ligesom at være tilbage på den gamle restaurant, faktisk. Er der også vandskade, eller hvad? Det er lige ved. Det ville være lidt antiklimaks i hvert fald, ikke? Nå, lige nu der står Safri Due på fuld knald og spiller bagved os, så hvis lyden er lidt sløjt, så er det altså derfor. Chili Claus har lige meldt sin ankomst, han kommer lige om lidt. Så lad os få stegt de her, eller få kogt de her hummer. Og hvor lang tid skal vi koge dem? 5 minutter, vil jeg sige. 5 minutter? 5 minutter, så er vi lige til at plukke dem bagefter, så starter vi dem lige op, ikke? Jeg glæder mig til at vise Chili Claus vores chili. Ja, det er altså den hollandske drivhus chili, ikke? Ej, ja. Den tror jeg altså ikke, vi får ros for, den der. Nej. Ikke så stærk, den er lige om. Den er stærk. Jeg kan se det på dig. Overhovedet ikke. Det var ikke en chili. Jeg skal bare bestille her. Jeg har ikke en chili. Det er jo rød peber, det her. Rød peber. Den syge høn, der har lagt den chili her. Der er fandme ikke meget gas i der. Det er godt, han selv har chili med. Ja. Ja, okay, den kommer lidt på bagkanten, når man lige kommer op i kornene der. Ej, jeg kan overhovedet ikke mærke det. Prøv at spise den op i tanden på toppen, ikke? Ja, den næste store bide, den bliver god. Det
Det er bare peberfrugt. Det er bare peberfrugt. De skulle stærke over peberfrugt, det var sikkert høst. Jak så. Okay, det dur jo ikke, at vi står og krikker over sådan en skøjet chili. To sekunder før chiliklasser kommer, og han kommer til at grine sig ihjel. Det er han høst os til. Hvor er du henne? Jeg kan ikke snakke. Jeg tror, du tog pis på mig. Ja, vi skal have en kok, jo. Jeg kan ikke få en kok, jo. Jeg kan ikke bede om to kok, jo. Ej! Nej. Jeg troede helt reelt bare, det var en peberfrugt. Fordi det smagte ingenting. Smagte rød peber. Jeg troede, du tog pis på mig. Så jeg tog lige en ordentlig bid af den, der jeg stadig fuldstændig knippet ind i munden. Altså, puha. Nå, men Chili Claus er kommet. Han sidder lige og hygger dernede. Og vi går lige igennem, hvad han har med her bagefter, fordi det er nogle voldsomme ting. Og der tænker jeg, du skal prøve noget af det i hvert fald. Oh, jo, vi prøver begge to. Oh, jo, vi skal prøve de helt voldsomme der. Og så har vi hummeren, som vi tænker simpelthen at lave en lobster dog. En lobster dog med Chili Claus. Ja. Og det tror jeg så godt, det kan trække. Den der fede mayonnaise, ikke? Og jo. Aiolien og ja, det bliver rigtig godt. Han er jo. Kom bare ind, Claus. Det er stille min øl her. Vi er på festival. Ja, vi er til det. Og det var også det totalt festivalskøkken. Der er lidt safridue i baggrunden. Ja. Og det var hyggeligt. Vi mødte dig jo lige i går. Jamen, det er hyggeligt. Jeg elsker og sådan noget. Og godt at se, at du kørte mig fuldstændig over sidste gang, vi så os. Jeg kan næsten ikke... jeg kan sådan lige dig. Du er simpelthen sådan en lille mand. Jeg har overhovedet ikke hørt efter, hvad du har sagt. Men nu er du allerede lidt i træning, så bliver det ikke. Jeg ved ikke, hvad du har lyst til. Jeg troede faktisk, jeg var lidt i træning, og det er derfor, inden du kom, der tænkte jeg, nu skulle vi lige være lidt smartere. Ja. Og starte. Ja. Vil du lige prøve at smage sådan en og vurdere, hvad kan sådan en der? Altså, jeg troede faktisk, det var peberfrugt, men når du når ind til... Ja. Når man spiser en chili, så er det altid lige godt. Det er et gammelt kobber, så ikke bare tage spidsen, og så give den til naboen. Så kommer man ind til det der lidt stærkere. Ja, det er ikke meget godt. Men den smager jo faktisk rigtig godt. Ja, men fortæl mig lige, altså hvad er det, altså nu er jeg her, ikke også? Hvad er det, I tænker, og hvad skal vi lave? Det ser så fint ud. Jamen, og vi har jo bare kørt, jamen, og du spiser bare løs af, hvad du har lyst til. Vi har lavet nogle Wagyu-burger før, og så har vi, nu har vi gang med at koge nogle hummer. Ja. Og så tænkte vi faktisk at lave en lobster dog, ja. Hvor vi vil starte de her hummerhaler af med en lille smule chili. Ja. Så vi tænker simpelthen, at vi skal finde den rette chili til, ja. til hummerdoggen der. Ja. Og så tænker jeg også, at han spiller skidesmart anker om, at han er rigtig godt god til stærk og sådan noget. Så jeg tænker lige, at han skal prøve noget af det stærke. Ja, jeg har men, lidt med. Hvad er det, vi har... Jamen, jeg har taget en ghost chili med. En hvad for noget? En ghost chili. En ghost chili, ja. Og der er vi sådan op halvvejs på skalaen, altså den er omkring 1 million Scoville. Og smager faktisk rigtig, rigtig godt. Hvad er vindstyrke, kan du godt sige? Altså, så er vi oppe i vindstyrke 12-13 stykker. Men så har jeg også taget... Ud af hvor meget? Ud af 15. Men så har jeg også taget min dejlige Reaper med. Var det den, du havde i lommen i går? Den havde jeg i lommen i går, det er faktisk rigtigt, ja. Jeg kender heller ikke nogen, som er med møder oppe i baren der, og så bare lige give en chili ud af lommen. Altså, hvad ved du? Nej, men det er fordi, når jeg er på festival, så kommer der tit en masse unge mennesker og siger, har du noget chili? Og så tænkte jeg lige herovre, nu tager jeg sgu lige nogle frugter med i lommen. Så hver gang der kommer sådan en flok unge mennesker, så har jeg lige givet min... Ja, værsgo. Ej, så har, så er der ligget en... Der ligger nogle mennesker under omkring ude på pladsen. Ja, ja. Men de får det jo godt igen. Det er jo det, der er så dejligt ved det, ikke også? Anker, nogle af de ting, vi skal smage her... Ja. Der er en... hvad sagde du, den hed? Det her er en ghost chili. En ghost chili? Som smager faktisk rigtig, rigtig godt. Og så har jeg jo chilernes konge Reaper med. Og ja. den siger man jo er average 1,5 millioner Scoville. Altså den der er mål, den er 1,5, og den er måske 1 million cirka. Og hvad kan du lige tage os igen, hvad er det for den skala? Jamen altså, der er jo Scoville-skalaen, ja. Hvor en jalapenos er 3.000. Ja. Og det betyder egentlig, at der skal 3.000 dele sukkervand til at neutralisere 1 del chili. Shit. Okay. Hvorimod så skal der 1 million til her, og 1,5 million, 2 millioner til på den her. Okay, sindssygt nok. Kan du se,
en hummerhale, som er noget meget porøst. Ja, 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 ja. Kan du se det for dig med en lille smule chili? Jamen, jeg er fuldstændig. Og det der med at brænde af på noget chili, det tror jeg faktisk er en rigtig god idé. Ja. Er det ikke det, I tænker? Jo. Og så har vi faktisk taget lidt wagyu fedt. Okay, jeg er så spændt på det der. Prøv lige fortæl mig lidt om det der. Hvad er det, der er så fedt ved det kød der? Jamen, det er faktisk fedtet, der er i musklerne. Okay. Og ikke, hvad der er rundt om, men at man, der har man også en skala, der hedder en MBS-skala, som måler marmoreringen, ja, hvor man har op til 12. Ja. Og det simpelthen har, ja, vi har noget andet liggende herovre, men altså, det er, det har bare en fuldstændig sindssyg smag. Og så er det egentlig også bæredygtigt i en eller anden form, fordi at kvædet skal, der er nogle meget, meget strenge regler om, at de skal have levet minimum 500 dage, de skal have gået på frie marker. Det er jo egentlig dejligt for alt kvæg. Men lige præcis. At den går og tænker, okay, jeg fik alligevel 500 glade dage på kloden. Det er rigtig smuk. Fint. Ja. Må man drikke lidt af sin øl i jeres program? Ja, selvfølgelig. Og skål, og dejligt at se dig, og der er god festival. Det er en dejlig festival. Ja. Hvor er det hyggeligt. Har du været på at se noget musik? Ja, det har jeg. Jeg hørte noget Kraftværk i går, ja, og så hørte jeg Lukas forleden dag. Ja. Og til at komme på den her festival i rigtig, rigtig mange år. Ja. I gamle dage, der spillede jeg musik hernede. Okay. Og så de senere år har jeg været lidt konferencier rundt på nogle forskellige scener. Fedt nok. Men det her, det ser jo helt vanvittigt ud. Ja, det er lækkert, ikke? Men skal vi ikke starte med, altså inden vi smager vores smagsløg fuldstændig, skal vi så ikke have nogle kaviar? Altså? Jo. Kunne det ikke være meget godt? Den det kunne vi det samme. Det synes jeg er en god idé. Den kan jeg ikke se i chili-kombinationen. Det synes jeg ville være... Mener du det? Der har jeg jo simpelthen en blind vinkel der. Det kan jeg jo ikke se. Men skal vi så ikke prøve det? Jo, altså, jo. Du har også en chili-sauce med. Ja, fordi jeg har lavet et par nye chili-saucer. En, som hedder Reaper Uppercut. Og en, som jeg ikke har med her, men den hedder Reaper Knockout. Og hvor kan man få dem ind? Jamen, den er så ny, så man kan faktisk ikke rigtig få den med. Men på et tidspunkt, så kommer den i min webshop. Ja. I løbet af en måneds tid eller to. Vi kan bare lige prøve at hælde på, og så tilbage. Ja, men det er altså til her med at gøre. Jeg gør lige sådan her, bum. Den der. Den skal vi altså, Claus, spiser du østers? Sådan her. Ja, ja. Vi skal være god med østers, den her. Hvad er det, god med østers? Det skal vi lige. Jeg åbner lige nu, østers. Skal vi gøre det sådan her lige? Åh, der er god smag i. Der er god smag i også. Er det rigtigt? Sød med god balance inden. Lige virkelig lækker. Tak for det. Den angriber lidt, synes jeg. I er faktisk de første, der rigtig smager den af nogen, som ikke har siddet på mit. Nej, er det rigtigt? Det er ikke engang løgn. Hvor er det stort, mand. Det er en jomfrusmag. Det er en jomfrusmag. Den der, med den balance skal... til østers. Ja, det skal, ja. Her, I kan lige se derovre. Der skal østers til den der. Det er et crazy program. Ja, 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 ja. Det er fuldstændig i smuk fest. Og sådan noget crazy noget som det her. Ja, det skal vi nok. Skal vi have stikket nogle hummerhaler af her? Ja, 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 ja. Og vi tænker, hvis vi kunne brug dem, og så med at starte med lidt estragon, ja, og så lidt citrus bagefter. Og hvad tænker du så, det skal være chilisovsen, eller vi skal brænde af med noget chili i? Altså, jeg tror, jeg vil gøre, ja, man kan gøre begge dele. Jeg tror, jeg lige stille bare vil have en lille assess på, fordi sådan en hot sauce, det er jo, kan man sige, lavet færdigt. Ja. Så det er en lille topping. Ja, det er topping. Ja. Ej, hvor er det fornemt, det her. Jeg har mixet den op med en lille smule... Ja, det tror jeg også. Må jeg tage så et billede? Ja, selvfølgelig. Men skal vi lige have en lille... Jamen, hvor er det fint, det her. Og så lidt af din sovs, Claus. Ser du lige det her? Det bliver altså godt. Skal vi lige nappe sådan en her? Ja, det jeg bedst kan lide, når jeg spiser øster, det er jo bare tabasco, ikke? Det synes jeg er helt fantastisk. Ja. Men nu er vi jo... Nu der, er vi mange, der er også mange, der bruger Cholula. Altså, hvad er det for noget? Jamen det er den, man kalder damen. Det er også en hot sauce. Så der, inde på Central Station i New York, nede i kælderen, der er jo en kæmpe østersbar. Og så er der Cholula. Øster, okay. Så hot sauce, det er... Ja, ja. Det gør bare super meget hånd. Nå, det er godt. Yes. Den går godt i hvert fald. Det er lækkert, mand. Er det ikke dejligt? Det smager fandme godt. Jamen, jamen. Den kan du altså godt sætte ind til østersbar med den der. Er det ikke rigtigt? Hov. Det er virkelig. Jeg synes, det smager dejligt. Jamen, skal vi samle nogle hotdogs også simpelthen? Det er det, vi kan. Og vi har også glemt vores pande derhjemme. Det er derfor, der er alle dine gryde. Jamen, var det ikke flot. Men prøv at hjælpe mig lidt videre. Hvad er det så, du tænker, Jakob? Jeg er så spændt på det, fordi det ser så mega fedt ud. Jamen, jeg tænker, vi laver en rigtig ond lobster dog. Ja. Som
Nu forstår jeg en lobster dog, fordi jeg skulle bare lige forstå. Jeg ligesom hot dog, bare med lobster. Nu er jeg med igen, ikke? Nu er jeg med igen. Og så har vi lidt god aioli, og der er lidt rødløg, eller forskelligt. Ja. Og så tænker jeg bare, at men, den skal have den sovs der. Altså, kunne den ikke godt gå i en dog? Den er genial, så er det ikke rigtigt? Jo. Og så efter det, så bliver vi nødt til lige at smage på den Reaper. Ja, ja, selvfølgelig. Han sveder allerede derovre. Ja. Perfekt. Skal vi ikke bare bygge sådan en der? Skal jeg finde noget? Er det aioli, vi har i der? Det er aioli, der er. Så er der altså safri due. Du vil bare skal lave en stor måske, så bare dele den. To måske. To, ikke? Ja. Skal vi ikke bare køre den her i bunden? Hvad hedder det? Har du noget fast food, du virkelig elsker at spise? Sådan guilty pleasure, pizza, durumrulle, burger? Altså, nogle gange så er jeg simpelthen så almindelig, så jeg kan faktisk pisse godt lige komme i en pølsevogn, der laver, og få en medist. Og få en medister. Og jeg tænker på, hvorfor de der... Det er ikke ret mange pølsevogne, der har medister mere. Nej. Og det tager mig en lille smule. Fordi altså, sådan en medister ved en pølsevogn, namme. Og den skal... Altså, man skal jo komme lige før lukketid, ikke? Ja. Og den har god skorpe der, ikke? Det er jo det. Altså, jeg er midter på den der, altså, det må jeg sige. Jeg begynder at kan lide anker rigtig meget. Fordi i starten er sådan... Okay, anker. Jeg vidste ikke lige, hvor... Jeg faktisk begyndt at kan lide ham rigtig meget. Det er da været noget. Vi har ikke kendt hinanden ret lang tid. Det plejer til længere tid, Claus, vil jeg ud af ingenting. Lige pludselig kan jeg bruge den rigtig godt lide dig. Det kan jo noget, det her. I kan stå og bonde over en fucking medisterpølse, altså. Nu må det stoppe. Nå, okay, nu skal vi se her. Ej. Skulle vi have en masse god chilisauce på, ikke? Hvor meget tænker du, Claus? Jamen altså, nu, du kender jo lidt styrken, det er jo ikke. Ja, så har bare det smukt, mand. Ej, det er rigtig godt. Det ser altså ret godt ud, det her, synes jeg. Det synes jeg altså også. Ej, det glæder jeg mig til, det her, venner. Ja, jeg er meget enig. Nå, men nu er vi jo altså ikke helt færdige nu. Vi skal stadig lige få smagt. Jeg skal lige noget nu her. Jeg har lige glemt det der. Det er simpelthen, altså... Det, jeg var igennem sidste gang... Ja. Det er, at det sidder stadig i mig. Jeg vil gerne lige prøve at overvinde den der igen. Okay, fedt nok. Du sveder allerede meget, synes jeg derovre. Tak fordi jeg har lyst til at sætte mig på forbi. Det er en stor ære. Fornøjelse. Kæmpe, kæmpe. Kræftet med orden. Kæftigt med. Den kan vi også godt have på nede i pølsemanden, den her. Ja. Hvis idé er det her. Er det Ankers idé? Så er blevet endnu vildere med. Så er det bare Ankers. Jeg kan sige, det er min idé, hvis jeg kan lukke. Før var jeg vild med ham, nu er jeg mega vild med ham. Det er sådan en tvivl, ja. Hæft, det smager godt, mand. Det er sindssygt der. Nå. Nå, Claus, der var nogen lov til at smage. Jeg tager lidt forskelligt med. Og jeg ved jo, I har en lang dag på Smukfest endnu. Ja. Så jeg tænker også, for jeg er også... Specielt fordi jeg blev så vild med anker. Ja. Ikke også? Har vi ikke straffet det længere? Det ville være et godt tegn. Så jeg tænker, i stedet for lige at hakke på den, så synes jeg, at vi prøver at smage en lille bid af den her. Man siger jo om ghost chilier, at grunden til, at den hedder ghost chili, det er fordi dem, der spiser den, så siger man, at sjælen sådan lige forlader den sådan en kort vej. Okay, perfekt. Og så kommer den som regel tilbage. Jamen. Og altså, det er jo det, man ligesom går ud fra. Og der står jeg alligevel og tænker på, når Ankers sjæl, den ligesom forsvinder, måske den kunne lande over i min gamle krop. Ja. Det ville alligevel give mig sådan en eller anden. Det ville ikke være helt vanvittigt. Det ville være helt vildt fedt, altså. Så I bare stå og spise medisterpølse i låget? Ja, så er vi bare lukket til låget. Fanden står Ankers står bare og kører medister. Det er det, han gør. Nå, jeg skal lige toppen af her. Jeg tror altså, min sjæl ligger nede i blodsækken og ruder. Jeg tager bare lige to stykker, fordi at... Vi tager lige tre stykker. Vi tager små stykker, fordi vi skal arbejde, ikke? Og jeg skal også selv arbejde. Så det er små stykker, der? Ja. Fordi vi har et stort program. Jeg skal ned og lave noget halløj her om 10 minutter. Det dur ikke, jeg kommer derned og kaster op. Men det er fint, jeg står her og kaster op. Okay, det er godt. Jamen, det kommer vi til, det her. Det kommer vi rigtig til. Tak, jamen, fordi jeg må komme forbi. Jamen, det er os, der siger tak. Altså, det er en kæmpe fornøjelse. Det er faktisk mig, der siger tak. Jamen, det var det jo sådan set. Det, okay, lad os komme. Det er dig, der startede. Men har sådan en... Den har nemlig en super, super god flavor. Jeg ved ikke lige, hvad der skete mange gange. Altså... Men har den ikke smagen, som breder sig virkelig? Den har det hele.
hvor man sådan kan mærke flavoren, at den ikke bare smager af stærk, men den har altså også en... Jeg tror sgu lige, jeg gør lige sådan her. Lige sådan der til. Havde vi ikke en kok nu? Tak fordi man kom forbi, mine damer og herrer. Et levende vis på, hvor hårdt det er, Jakob Anker, hvor hårdt det er at være kok i den virkelige verden. Ha' det godt til, vi ses. Det gik sgu da godt. Det gik da skide godt. Det gik da skide godt, Anker.